Var det ikke? Det var da hjerten, ja. Ja. Jeg er ikke nede foran kameraet. Nej. Men stærk kører den ikke. Nej. Vi får bare ikke lov at høre dem. Den er så flot. Nej, ikke det. To, tre. Kommer der lige efter hinanden. Nej, ikke det. Fire. Der kommer også en længere ned. Bare lad ikke gå. Nej. Hvor er den sød. Nej, det er ikke. Hvad tror du det er? Morgen. Ja. Sådan. Ja. Hey, det var bare en dag. Ja. Det er bare Brian, der vil med. Og den sorte bagved. Ja. Og der. En bil, kæreste kamuflagebil. Det er The Hot. Han må ikke fortjene, at vi vinder til dig. Kom også en orange. Åh, dejligt. Orange. Ja. Ja. Og så en lille bagefter, den store lille. Var det ekstra bladet, var det ikke det? Ja, det var det. Og det er Kønigsæk. Ja. Og den sorte bagefter. Nu er det igen. Nu er det sorte, ja. Okay, den er bedre. Jo, den er klar. Den er fed. Yes, it is! En til bagge. Ja. Ja. Fire. Fem. Den store, der er. Ja, der var det. Ja.
også længere nede. Så kommer en lille bane. Nej, hvor er der Det er det. Ja, det kommer der. Det er det. Hvad kan vi skrue bagvandet?